Hej, jeg hedder Liselotte, og jeg vil vise dig, hvordan jeg lukker af med pikotkant med hækkelnål. Jeg synes, det er meget nemmere end at lukke af med strikkepinde. Jeg starter med at lukke 3 masker af. 1, 2, 3. Nu slår jeg 3 luftmasker op. Og så skal jeg ned midt igennem den sidste aflukkede maske fra før. Jeg skal altså ned midt igennem den her. Så den stikker jeg ned midt i. Henter garnet og trækker det igennem alle lykkerne og slipper masken. Nu har jeg lavet en lille pikot, der ligger her omme bag hækkelnålen. Den bliver tydeligere, når vi lige går lidt videre. Nu lukker jeg igen 3 masker af. 1, 2 og 3. Så slår jeg 3 luftmasker op. Og igen skal jeg ned midt igennem den sidste aflukkede maske. Altså herned. Over og igennem masken på venstre pind og hent garnet og træk det igennem alle lykkerne og slip masken. Jeg prøver igen lige at lukke 3 masker af, så kan du bedre se pikonen. Sådan. Nu kan du se, at den ligger lige her henne bag. Og du kan faktisk se, at jeg har fået lavet en rigtig, rigtig fin pikotaflukning på det her, som er et sjal, jeg er ved at lukke af. Og pikoten, den kan man selvfølgelig lave større eller mindre mellemrum mellem. Jeg har lukket 3 masker af, inden jeg har slået 3 nye op og lavet den lille pikot. Man kunne også bare nøjes med at lukke 2 masker af, og man kunne lukke 5 masker af for at lave længere mellemrum mellem de her små. Man kunne også slå flere luftmasker op og få en lidt længere lykke og en lidt længere pikot. Der er masser af muligheder, men det er en rigtig nem måde at lave pikotaflukning. Jeg håber, du kunne bruge mit lille tip til noget. Ha' en god dag.